Velkommen til Benjamins Minecraft-verden for begyndere. I dag skal jeg lave en raket. Og man skal have noget farve. Og man skal have et papir. Og man skal have noget krudt. Og nu, så skal man sætte krudtet her, og farven her. Og så tager man den der kugle der. Og så skal man sætte krudtet øverst, og sætte papiret i midten, og så sætte den der kugle nederst. Og så tager man raketten, og så sætter den ned i det nederste, der i bunden. Prøv at se her. Nu skal I se, hvordan den her ser ud. Ja. Og så er der en til raket, som jeg også gerne vil vise jer. Så tager man noget glødestensfolder, og noget krudt, og noget papir, og noget farve. Så går man over i arbejdsbordet, og så sætter man farven der, og så sætter man krudtet der, og så man og så sætter man glødestensfolder der, og så tager man kuglen ud, og så tager krudtet ud også, og så ligger kuglen nederst, og så papiret i midten, og krudtet øverst, og så tager man raketten. Og så tager man sin raket. Nu vil jeg vise, hvordan den også ser ud. Det var det, jeg ville vise jer for i dag. Hej hej!